Jeg skal have is. Hvad? Julie, der er minus 60 grader. Der er minus 60 grader. Hvad er det? Der er minusgrader. Hvad er det? For det er der bare. Hvad skal du så? Så skal man da ikke have en is. Hvorfor kan du ikke det? Det er alt for koldt. Prøv at se, der er sne her. Det er sne. Det er fordi, der er koldt. Ja, men jeg vil gerne have is. Jeg vil gerne have is. Jeg bliver helt sulten. Gør du det? Ja. Så er min vejr ved at rumle, ikke også? Det ved du det godt. Men er det så is, du skal have? Skal du så ikke have noget mad? Jeg skal have is. Skal du det? Hedder den ene af dem Bruce? Nej, den her, den hedder Marusha. Det er, for det er pigen. Og ham der med den store ende, han hedder Boris. Nej, Jo, det hedder de altså ikke. det hedder de. Marusha og Boris. Nej, det gør de bare ikke. Boris. Jeg tror måske hende der, hun hedder Trine eller sådan noget. Hej Boris. Den hedder ikke Boris. Jo, den gør. Det gør den altså ikke. Jo, den gør. Hej Boris. Får du noget at spise der? Ja, det gør han. Ja, han gør. Han er prægtig, hva'? Nu tager han et af de der. Det er kæmpe hoved, altså. Se, nu kigger han på dig, fordi du siger hej til ham. Du hedder ikke Boris, vel? Jo. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Han hedder Boris, ikke også, Julie? Ja. Hvad hedder hende herover så? Og så hun hedder Trine. Eller Sofie. Eller... Hun hedder da Marusha. Hej Marusha. Se, hvor hun smasker, hva'? Hun har også lidt mindre sådan horn næse. Hun har lidt mindre næsehorn, end Boris har. Hvad kan det med det der? Det er godt nok nogle... Jeg synes, det er nogle flotte dyr. Hvorfor kunne den sige? Kan du huske, hvad jeg sagde? Kan du huske, hvad hende derovre, hun hedder? Nej. Hun hedder Lizzie. Lizzie. Og ham derovre, han hedder Albert. Hey! Oh. Kan du ind til vores kammer? Hvad skal vi? Vi skal skynde os ind til vores kammer. Hvor skal vi skynde os hen? Okay, løb Julie, så skynd dig, ja. Vi løber. Det er klart, det er for os. Hov. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Okay, løb for dalen da. Så er det her, vi skal ind. Ja, her skal vi ind.